Hej YouTube, og velkommen til den her kanal. I dag, jeg har tænkt mig at starte en helt ny serie, som kommer til at være lidt ligesom Spørg Kaspers, hvor at jeg besvarer, der er nogle spørgsmål, og jeg besvarer. Og desværre, endnu har jeg ikke fået sat sådan, altså den der, I kender godt, når der kører sådan en liste her, cirka. Der kører sådan en liste, hvor der står spørgsmål i. Den kan jeg ikke få frem, desværre, fordi at, det ved jeg ikke helt, hvordan jeg gør. Hvis I kan have et link til mig, hvor jeg kan se, hvordan jeg gør, så må jeg meget gerne sende det. Og ellers så, ja, så er det bare ærgerligt. Men i hvert fald, der er en her, der skriver, The DK Gamer Boys, hvad spiller GTA på, og hvad, eller om, på den 2 sekunder, der er så helt forkert. The DK Gamer Boys, hvad spiller GTA på, og har jeg overhovedet GTA? Ja, vi har GTA, og jeg spiller på PS3, jeg spiller op til en PS4, og Frederik han spiller på PS4. Og ja, det var det for denne gang. Hvis I vil vide mere, så skriv bare selv spørgsmål hernede i kommentatorboksen. Fuck, jeg er dårlig nu. Kommentatorboksen, eller hvad fanden det hedder. Så skriver det bare dernede, og så besvarer jeg på det. Og så ses vi. Hej hej. Unicorn her.